til mig i Hesams video. Ja. Nu er vi 10 år. Før der var vi kun 8 år gammel. Nej, jeg er 9. Nå ja. Og jeg er 10. Ja. Taste. Vi har sådan lavet... Prøv at kigge min tallerken. Og det er det arabiske shishok. Godt. Og det her, det er knæsende brød med shishok. Og prøv at kigge ham her og mælk. Bismillah. Vi lever vores liv. Ja. Og vi har selv helt lavet det. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Jeg kan ikke engang sidste med mad i munden. Prøv at smage den der. Den smager sutuk. Smager det ikke sådan lidt godt, fordi det er crunchy? Skal vi lave det igen? Nu? Nu? Jeg Nej. brugte sådan en halv time på det. En halv time. Hvor vi ikke har. Jeg brugte 42 minutter På hvad? på at lave det her. Klokken er snart 3. Jeg er sådan med halv 4. 4. Hvad? Nej, må du godt lege med Emil. Se Wallah Koran.